eksempel Hello Kitty-rum. Det er rigtig fint. Hello Kitty-tæppe. Hello Kitty. Ja, Hello Kitty. Et eller andet. Og væggen og alt det der. Ja, det er sådan en lille pige, som kan vinde det her. Og så går det lige lidt ned op. Dejlig udsigt. Nå, dette værelse er jo et simpelthen kildeværelse til et mindre børn. Og vil du nu helst have dette værelse, eller vil du helst have? Ja, vi smutter ind. Dette værelse, det her det er sådan set et drengeværelse, meget rodet, som drenge normalt har. Og skabet er stort set gået i stykker. Teknisk uheld. Hvad gad du helst have? Vil man lige over det hele? En dejlig seng, pæn vægge og meget rodet. Vi kunne godt bruge en rengøringsdame her. Jeg ruller lige gardinet op. Udsigten er stort set det samme. Så de her to får i det samme hus. Nå. Hvad gør du nu helst at have? Det hele, det er fint. Meget legetøj. Og ret rodet. Ja. Og skriv mig. Drenge, de skal bare rydde op, ellers så fungerer det bare ikke. Og så se lige den her dør. Det er stort set kun drenge, der gør sådan. Du skal vælge, hvilket værelse I synes, der er pænest. Okay?